Så der er bare sind og kapsalas. Det er egentlig bare, der skal ske nu. Nu vi sidder og hygger lidt, og så 12.55, der kører nationalsangen, og den skal man se nu. Og så skal vi se Umbi selvfølgelig vende det hele. Igen, og igen, og igen, og igen. Som de plejer. Jamen, Alexander, han er med nu jo. Han siger, han er pisse nervøs, han gør. Er han det? Sygt nervøs for at sejle. Altså for at sejle, som i forståelse af, at man er for fuld, eller sejle som den sådan litterale forståelse. Sådan. Man kan selvfølgelig sige, at det var noget med licenser, jeg havde, men samtidig, altså, hvis jeg bare havde været klogere, så havde jeg nok klaret den, gøre. Sådan er det altid. Nej, havde været dygtigere. Det skal du lade være med at sige. Ja. Der var... Jeg bare sådan, man kan også være uheldig. Kan man bare. Hvem står nede i vandet? Hvorfor står de nu i vandet? Det er fordi, det er dem, der skal hente båden. Alexander!